Jeg vil nu forsøge at vise jer, hvordan man installerer tilføjelsesprogrammet Screencastify. Og det gør jeg lige nu ved at optage med et andet screencast-program, som hedder Screencast-O-Matic. Først så går jeg ind på Chromes webshop. Og heroppe i søgefeltet i venstre øverste hjørne, der skriver jeg Screen, og så kommer den allerede Castify. Det er det øverste hit her, og jeg trykker på knappen herover Føj til Chrome, og det skal man bekræfte, at man gerne vil være med til. Når den har tænkt lidt over det, så kan I se, at der kommer sådan et filmikon heroppe i den her lille ikonlinje. Når man klikker på den første gang, så er der nogle basale indstillinger, man skal vælge imellem. For eksempel så skal man tage stilling til, om man vil gemme de optagelser, man laver i sit Google Drive eller på computeren. Men i og med, at man ofte udgiver dem enten i YouTube eller SchoolTube, så er det egentlig lige meget. Jeg gider ikke at have mit Google Drive fyldt op med det, så jeg gemmer dem bare her, og så sletter jeg dem efterhånden. Så skal man logge på. Og jeg logger på med min Vejle Apps mail, det er mit unilogin, og så apps.vejle.dk. Og jeg trykker på opsætningsknappen herover og siger, at den må godt have lov at bruge min mikrofon. Og i det øjeblik, jeg gjorde det, så gik den i gang med at afspille en introduktionsfilm, der fortæller lidt om, hvordan det her Screencastify det virker. Og nu er jeg i princippet klar til at optage videoer med Screencastify. Og det gør man altid ved at klikke på ikonet heroppe og gøre nogle indstillinger, men de står egentlig som de skal. Mikrofonen er tændt, og man kan se her på indikatoren, at der er lyd igennem. Og den må også godt optage de systemlyde, der kommer. Det var derfor, I kunne høre filmen lige før. Det er for eksempel, hvis der kommer en kliklyd, når man klikker og sådan noget, så kommer de også med i filmen. Det kan man jo så vælge at slå fra, hvis man synes, det er bedre. Men sådan som det er lige nu, så er den ikke koblet sammen med min SchoolTube. Og det betyder, at det, jeg optager, hvis jeg optager noget, det kan jeg ikke putte op i SchoolTube direkte. Og det vil jeg gerne have sat i stand. Så derfor så går jeg lige ind i et nyt fanblad, og så logger jeg på min SchoolTube. Og herinde, der klikker jeg lige på Unilogin. Og så, hvis ikke man er logget ind i forvejen med Unilogin, så skal man skrive sine koder her. Og så klikker jeg på knappen hernede med Screencastify. For det er nemlig sådan, at SchoolTube, som Vejle jo har købt til os, har en aftale med Screencastify. Og det vil sige, når jeg klikker på den, så vil den identificere, at jeg har installeret det her tilføjelsesprogram, og så siger den, var det ikke en idé, vi skulle koble de to sammen? Det bekræfter jeg her, det var da en glimrende idé. Fordi så får man nemlig den fulde version af Screencastify. Og så bliver det også muligt at uploade direkte inden fra Screencastify til sin SchoolTube. Nu vil jeg så prøve at vise, hvordan jeg vil optage det, der foregår på min skærm. Vi forestiller os, at lige nu får jeg den idé, at jeg vil optage noget. Så derfor klikker jeg på ikonet for at optage heroppe, og jeg bekræfter, at jeg vil i gang med at optage. Så kommer det her vindue frem, og så spørger den, hvad vil du optage? Og hvis man vælger at sige hele skærmen, så kan man godt gå ud af browseren, mens man optager. Hvis man vælger den, der hedder app-vindue, så bliver man inde, optager den kun det, der foregår på det her fanblad inde i browseren. Så jeg sætter den altid til hele min skærm, for nogle gange vil jeg gerne overvise dem noget i nogle andre programmer, f.eks. vores tavleprogram. Og i det øjeblik, jeg siger del, så begynder den at tælle ned, og så optager den det, der foregår. Og det vil sige, at det, jeg foretager mig nu, det optager den både det, jeg siger, og også det, jeg gør på skærmen, hvis jeg f.eks. vil vise dem en anden hjemmeside eller et eller andet. Når jeg så synes, at nu har jeg sagt kloge ord nok, så klikker jeg på ikonet heroppe igen. I kan se, det er indikeret med et sådan en lille rød knop, eller en lille rød plet her, der indikerer, at vi optager. Og der er en knap, der hedder stop med at optage. Den trykker jeg på nu. Og i samme øjeblik, jeg trykker stop, så åbner den selv et nyt fanblad heroppe og begynder at afspille den video, jeg lige har optaget. Det vil sige, at jeg får lige lejlighed til at kigge videoen igennem, inden jeg beslutter mig for, hvad der skal ske med den.
Hvis så jeg synes, at det var udmærket, det jeg fik lavet der, og det gør jeg som oftest, fordi tiden er ikke til, at man sådan kan sidde og tage tingene om, så mindre jeg har sagt noget, der er decideret forkert, så lader jeg filmen rulle, og så er det godt nok. Så siger jeg vil gerne uploade det, og den står som standard til YouTube. Men hvis man klikker på de 3 knapper heromme, så har man mulighed for at vælge sådan en tredjeparts app. Og i og med, at vi har parret de 2 kontorer, nemlig Screencastify-kontoen og vores abonnement ScoleTube, så kan jeg nu her vælge ScoleTube. Og gør jeg det første gang, så vil den fremadrettet altid nu stå som standard på ScoleTube. Det vil sige, at næste gang skal jeg ikke gøre noget her andet end at trykke på del-knappen herovre. I det øjeblik, jeg trykker på del-knappen, så sender den nogle data op til ScoleTube, og her kan jeg så i eller sådan et almindeligt kendt vindue her give den en titel, en beskrivelse, nogle søgeord, måske en kategori. Og jeg kan også vælge at lægge den direkte ind i en af mine kanaler. Og så plejer jeg altid at sætte den til, at det er et offentligt medie, så jeg er sikker på, at når jeg sætter den ind i enten i forældreintra eller i min uddannelse, at så er der ikke nogen problemer med, at dem, der skal se den, de kan se den. Og så er det egentlig bare at trykke udgive medie på ScoleTube, og så er den uploadet. Ja, og næste gang man så skal bruge den, så er det jo helt samme procedure, bare op på filmstribe-knappen heroppe for at åbne Screencastify, og så er man hurtigt i gang med at optage.